Velkommen ombord på vores dessertfly. Jeg vil vise et af elementerne på vores chokoladetapas. Og herover på pladen, der har jeg en tapas med en pistachecreme. Så har jeg en chokoladetapas her med karamel og en hvid chokoladeganache og en jordbærganache her. Og det jeg vil vise i dag er en hasselnødbund, som bliver lagt sammen med en hasselnødcreme bestående af fløde. Og jeg bruger en hasselnødpraliné og en mælkechokolade. Og det jeg er i gang med her, det er at koge fløden op, og efterfølgende, når den har været op at koge, så vil jeg have den hældt hen over min hasselnødpraliné samt mælkechokolade. Det skal lige stå et halvt minuts tid, inden jeg begynder at piste det ud i fløden. Det er vigtigt, når man laver en pisket ganache, som jeg er i gang med her, at fløden ikke er kogende, når jeg kommer ned over chokoladen. Den skal gerne være omkring de 80 grader, så når den har været op at koge, lader jeg den lige stå et ganske øjeblik, hvorefter jeg hælder den hen over chokoladeknapperne, og så får den ellers pisket ud i chokoladen. Så snart jeg har fået den her pisket igennem, stiller jeg den på køl og lader den hvile i cirka 12 timer eller natten over. Efter den har været i køleskabet, så kan jeg piske den ganske lidt op til cremekonsistens. Når fløden ellers har været op at koge, og den lige får lov til at køle ganske lidt af, vil jeg hælde den over, og i den her hasselnødganache, som jeg laver i dag, så er der som sagt en praliné, og vores hasselnødpraliné består af ristede karamelliseret hasselnødder og sukker. Det giver en rigtig god balance i den her chokoladetapas, som jeg laver i dag, og det er også en god balance sammen med den bagte nøddebund. Jeg starter lige med at komme halvdelen af fløden i, og lige får den fordelt lidt i chokoladen. Derved får jeg også en creme, som jeg er sikker på er fuldstændig emulgeret eller godt blandet sammen. Og jeg slutter af med den resterende mængde af fløde. Og pisker det ud i hasselnødmassen. Afslutningsvis vil jeg blende den her, og det skal være helst med en god stavblender. Jeg gør det blandt andet for, at jeg skal sikre mig, at chokoladen og fløden de er blandet godt sammen. Herefter er cremen klar til at stille på køl. Og cirka natten over, eller cirka 10-12 timer, så er jeg sikker på, at cremen den er klar til at piske op. Når cremen har stået på køl i cirka 12 timer, skal den piskes ganske lidt op. Den skal stadigvæk beholde sin cremekonsistens. Man må ikke piske den for meget, så risikerer den at skille. Jeg pisker den her, så den har den opnået konsistens. Herefter fylder jeg den i en sprøjtepose, og så er den ellers klar til at fylde i vores tapaskopper. Ved cremekonsistens mener jeg, at vi har en rigtig fin konsistens, som den er nu. Og det betyder også, at konsistensen må gerne være meget flydende, men stadigvæk sådan, når man sprøjter den ud i sine kopper, at cremen den ikke flyder for meget ud. Det skal være sådan, at den er let at sprøjte ud på selve kagen. Til den her chokolade tapas, der bruger jeg en glat tyld, fordi vi har en rund kop, og det skal primært også være koppen, man fokuserer på. Jeg starter med at give et lille lag af ganache i bunden, efterfulgt af den bagte bund.
Og så slutter jeg af med endnu et lag af vores biscuit ganache. Og ved dekoration af kaffekoppen her med en hasselnød ganache, der vil jeg vælge at bruge vores crisp pearls og vores vågels. Og så afslutningsvis vil jeg slutte af med et bær på toppen. Og meget gerne kan der bruges et hindbær til den her kaffekop. Således. Så er det kun tilbage at præsentere vores tapas. Her en pistachecreme, en karamel og en hvid chokoladeganache, en jordbærcreme, som også er dekoreret med lidt hakket jordbærstykker, og så afslutningsvis vores kaffekop med en hasselnød ganache. Velbekomme.